hver eneste sekvens, hver eneste situation, hver eneste replik, hver eneste klip, kan det koges ned til, skal, om man så må sige, opfylde ideelt tre krav. Et, det skal karakterisere den person, der gør det, eller siger det. Det skal være kun ham, der kan sige eller gøre netop det, eller hende. To, det skal bringe handlingen videre, det skal befordre handlingen. Tre, det skal være godt, morsomt, overrumplende, overraskende i sig selv. Opfylder det alle tre ting, så er det i orden. Man kan klare sig med to, men under det går det ikke, og det viser gang på gang, at de kriterier skal altså opfyldes.